Vi er gruppe 5, og vi har om Brasilien, og vores gruppe består af Pernille, Emma, Andreas og Louisa. Brasilien er det største samt mest befolkningsrige land i Sydamerika. Udover at det er det største land i Sydamerika, er den også på 5. pladsen for det største land i hele verden. Landet består af et meget varieret landskab, som i den nordlige del byder på regnskovsområdet, også kaldet Amazonas, hvorimod den sydlige del er dækket af bjerge og savanneområder med skov. Der er i forhold til sommer og vinter ikke store svingninger, og deres klima vil derfor være tropisk, og der kan tit opstå tørkeperioder. Hvornår blev landet egentlig til det Brasilien, vi kender i dag? Før 1500-tallet, hvor portugiserne koloniserede Brasilien, var landet befolket med en masse forskellige indianergrupper på omkring 3-5 millioner. Da portugiserne kom, tog de indianerne til fange og brugte dem til slaver, fordi de manglede arbejdskraft i deres kaffe- og sukkerplantager. Men mange indianere døde af sygdomme, som portugiserne havde bragt med sig, så jagten efter arbejdskraft fortsatte. Derfor blev der fragtet slaver fra Afrika. Brasilien var det sidste land til at afskaffe slaveriet, som først skete i 1888. I 1822 blev Brasilien til en selvstændig stat som republik med en præsident. De var dog politisk meget ustabile med skift mellem demokratisk og militært styre. Men i 1985 fik de deres første civile præsident, og i 1988 fik de deres grundlov, hvilket afgjorde den endelige overgang til demokratiet. I Brasiliens demokratiske styreform udnævnes der en ny præsident hver 4 år. Præsidenten er landets statsoverhoved og regeringschef, og han eller hun udnævner ministre og embedsmænd. I 2002 blev Luiz Inácio Lula da Silva, kendt under navnet Lula, præsident. Han satte retfærdig omfordeling i fokus, og dette fokus fortsatte også ved de efterfølgende præsidenter. Dog er landet stadig det land med størst forskel mellem rig og fattig, hvilket specielt ses i byerne. Landets nuværende præsident hedder Dilma Rousseff. Hun er landets første kvindelige præsident. I Brasilien er der nogle etniske grupper, som er skrevet på PowerPointet også. Der er 53,7% hvide af europæisk herkomst, 38,5% mulatter, 6,2% sorte og 1,6% andre, som ikke er under kategori. Cirka en tredjedel af befolkningen er latinamerikanere. Som hovedsprog taler man portugisisk, men derudover finder man også sprog som spansk, engelsk og fransk. I forhold til religion består landet af 73,6% romerske katolikker, 15,4% protestanter, 1,3% spiritualister, 0,3% bantu/voodoo og 9,4% andre. I landet er der skolepligt for børn mellem 7 og 14 år, dog er det begrænset, hvor mange skoler og veluddannede lærere der er. Derfor er mange børn, specielt meget ude på landet og fattige familier, nødsaget til at beholde børnene hjemme som arbejdskraft. Landet har mange privatskoler, som tit er knyttet til kirkerne. Det er her den bedste undervisning finder sted, men da det koster mange penge, er der meget få børn, som kan opnå denne undervisningskvalitet. Der blev i 2002 målt til at være 201.716.890 indbyggere. Man kan med disse billeder se, hvorledes befolkningstætheden er, hvilke lande der bor flest folk i. Når man først kigger på det område, vi har, er det meget klart at se, at folk søger meget mod kysterne. Dette er meget nemt forklaret, eftersom at Amazonas fylder størstedelen af Nordbrasilien. Altså søger befolkningen mod øst. Og på billedet til højre kan man se nogle klare mørkerøde pletter ved kysterne ved det sydøstlige område. Her er der blevet målt til at være over 100 mennesker per kvadratkilometer, hvor man kan se, at ved Amazonas er der højst 1. Dog er der lige en by, der ligger i det nordlige område, hvor man altså kan se, at en ret tæt befolkning omkring de 100 til over 100 per kvadratkilometer, men ellers flest indbyggere langs kysten. Hvis man tager for hele landet er indbyggere per kvadratkilometer på ca. 20 mennesker. 79% af befolkningen bor i byerne, som ligger mod kysten. Skema 1 her viser den demografiske transitionsmodel for Brasilien. Den øverste turkise linje viser den faldende fødselsrate, og den nederste blå linje viser den faldende dødsrate. Vi kan se, at fødselsraten falder mere end dødsraten. På skema 3 her kan vi se befolkningspyramiden for Brasilien i året 2014, altså i år. Hvis vi ser på skema 2 her, som viser en oversigt over de forskellige faser af den demografiske transitionsmodel,
kan vi se, at Brasilien ligger i slutningen af fase 3. Det kan vi både se ved, at grafen her i slutningen af fase 3 ligner meget den, vi har herover ved skema 1. Samtidig kan vi også se på befolkningspyramiden hernede, hvor vi har fase 3 her og fase 4 her. Og vi kan se, at de begge minder meget om den befolkningspyramide, vi har for Brasilien hernede. Vi kan se, at den, der er i fase 3 her, har meget den samme form, så vi har den øverste del af befolkningspyramiden for Brasilien, og at den pyramide, der er i fase 4, har meget den samme bund af pyramiden, som vi har hernede for Brasilien. Vi kan altså se, at Brasilien er meget tæt på at bevæge sig over i fase 4. I fase 3 er den demografiske transitionsmodel, er der, hvor et land begynder at industrialisere og urbanisere sig. Folketalsvæksten falder, men folketallet stiger stadig, bare ikke helt så meget som før. Dødsraten falder, hvilket gør, at forældre har mindre behov for mange børn, da risikoen for, at børnene dør, er mindre. Samtidig kommer kvinder på arbejdsmarkedet, og de har derfor ikke tid til at være hjemme til at tage sig af børnene. Børnene får nu pligt til at gå i skole, det vil sige, at de pludselig er blevet en udgift i stedet for en indtægtskilde. Børnene arbejder ikke, så de kan ikke længere hjælpe med at tjene penge til hjemmet. Nu skal de endda have tøj og ting til at gå i skole. Samtidig med alt det får befolkningen også mere viden om prævention. I fase 4, som Brasilien på vej over i, er kendetegnet med, at der fødes lige så mange som der dør, og at der er en middellevetid. Brasilien er det land i Sydamerika, der har størst forskel mellem rig og fattig. Dette kommer specielt til udtryk i byerne, hvor en stor andel af befolkningen lever i slumområder. Fordelingen af jordområder er også meget skæv. En lille del af befolkningen ejer en stor andel af jorden. Helt siden kolonitiden har distriktpolitik været et betændt tema i Brasilien. Skatteindtægter i de forskellige delstater fordeles til andre dele af landet, og det fører til, at de rige delstater klager over, at de må forsørge de fattige regioner. Brasiliens folketal, naturressourcer og brede industrielle basis giver landet forudsætninger for at blive en af verdens stærkeste økonomier. Men på grund af dårlig ledelse og korruption og mangel på uddannet arbejdskraft, har det hæmmet udviklingen og skabt dybe kløfter i samfundet. Landbruget står for en stor andel af eksportindtægterne. Brasilien er en stor producent af kaffe og bananer, mens landet samtidig også er verdens største eksportør af kylling og oksekød. Andre vigtige landbrugsprodukter er sukkerrør, sojabønner, tobak, kakaobønner, hvede, majs og ris. Brasilien har både en veludviklet landbrugsindustri og servicesektor, og den økonomiske situation i landet er meget god sammenlignet med andre latinamerikanske lande. Alligevel kæmper staten med stor udlandsgæld og høj inflation. Her ses en graf, som viser BNP-udviklingen fra 1980 til 2011. Den grå kurve viser brasilianernes BNP, som stort set ikke har udviklet sig i forhold til danskernes, som er den grønne kurve. I 2011 har en gennemsnitlig brasilianer $11.347 til rådighed, hvor en dansker næsten har $42.000 om året. Og det siger meget om, hvor fattige brasilianerne er. Brasiliens gæld er steget meget siden 1998, og det er blandt andet på grund af den første oliekrise i 1973, som betød økonomisk tilbageslag. Det resulterede i et kortvarigt opsving, som gjorde, at Brasilien foretog et offentligt lånefinansieret investeringsprogram, som resulterede i stor økonomisk ubalance, som gjorde, at inflationen og udlandsgælden begyndte at stige. Den anden oliekrise i 1979 forværrede situationen. I 1982 søgte regeringen støtte hos den internationale valutafond og internationale forretningsbanker for at klare gældsforpligtelserne over for udlandet. Et reformprogram besvarede kortsigtet den økonomiske situation, men i 1992 steg inflationen igen voldsomt. I 2007 begynder gælden til udlandet for alvor at stige, og det skyldes den økonomiske krise, hvor Brasilien var nødt til at låne enorme pengesummer. Som man kan se, havde Brasilien en gæld på ca. $400 millioner i 2010. Her ses en graf for arbejdsløsheden for unge brasilianere sammenlignet med unge danskers. Det er tydeligt at se, at arbejdsløsheden er væsentligt højere for brasilianerne end danskerne, og det er med til at forværre den her økonomiske situation i Brasilien. Ved dette billede kan man se, hvor mange mennesker, der dagligt har en indkomst på under $2. Dette er meget tydeligt, at det selvfølgelig er i de store byer, hvor man ser flest med den lave indkomst.
Det er klart, da størstedelen af arbejdspladser osv. befinder sig i de store byer, hvor der derimod jo længere man kommer ud, bliver færre folk med en indtjening på under $2. Dette kunne være fordi, at de har mulighed for at forlange mere af deres arbejdspladser, da der ikke er samme mulighed for udskiftning af arbejdere. Miljøspørgsmål i Brasilien omfatter blandt andet skovrydning i Amazonas, ulovlig handel med vilde dyr, luft- og vandforurening, jordforringelse, nedbrydning af vådområder og alvorlig olieforurening. Brasilien har et af de mest forskelligartede samlinger af flora og fauna på planeten, og er altså derfor hjemsted for omkring 13% af alle kendte arter. Industrialiseringen og indvirkninger fra landbruget truer denne biodiversitet, da Brasilien er et udviklingsland. Brasilien er samtidig den næststørste procent af etanol i verden, så på området for biobrændstoffer og andre miljøvenlige områder er Brasilien begyndt at blive kendt for at tage initiativer. Skovrydning i Brasilien er et stort problem, og landet har før haft den højeste rate af afskovning i verden. Dæmningen Belo Monte Dam, der blev foreslået støtte på modstand på grund af de mulige konsekvenser for biodiversiteten og den meget store frigivelse af drivhusgasser. Dette har stor konsekvens for landet og bliver derfor stærkt kritiseret af både det oprindelige folk, mange miljøorganisationer og enkelte personer fra hele verden. Så har vi den her tabel, hvor man kan se, hvor høj afskovning i Brasilien har været i mange år, og hvordan CO2-udslippet stiger, jo mere skov der bliver ryddet, hvilket ikke er godt for planeten. Og i 1995 steg et udslip meget, da en ny miljølov trådte i kraft, hvilket gjorde afskovningen meget voldsommere, men heldigvis så faldt den hurtigt igen, men dette tal stiger desværre stadig på grund af interessen for mange ting, der er i den her skov. Skovrydden har været en væsentlig kilde til forurening, tab af biodiversitet og udledning af drivhusgasser på verdensplan. Men skovrydningen har været Brasiliens største årsag til miljømæssig og økologisk nedbrydning. Siden 1970 er over 600.000 kvadratmeter af Amazonas regnskov blevet ødelagt, så mange dele af nogle beskyttede zoner i den her regnskov er også blevet helt ryddet. Der er stor efterspørgsel på økologiske sojabønner og mange forskellige træer, hvilket gør, at skovrydden udgør en meget stor trussel for skoven, og hvilket den her trussel den stadig bliver ved. Brasilien har et generelt og avanceret og omfattende lovgivning om miljøbeskyttelse og bæredygtighed. Love om skove, vand og dyreliv trådte i kraft allerede i 1930'erne. Rammerne for dette er dog blevet forbedret meget gennem en ny politik, som er rettet mod miljøspørgsmål inden for rammerne om integreret miljøpolitik. Den brasilianske regering stræber mod bevarelse og bæredygtighed inden for udvikling af det brasilianske miljø. Derfor har regeringen udviklet nye strategier for specifikke politikker for hvert økosystem og organiserer forskellige områder inden for miljøet. For eksempel programmet Legal Earth, som er udviklet af Ministeriet for Landbrugsreformer, har ansvaret for at regulere brugen af offentlig jord i Amazonas. Dette program var en succes i at begrænse markedsføringen af f.eks. grøntsager, produceret på ulovligt ryddet områder, og korrekt identifikation af tilladte arealer til dyrkning af sukkerrør til produktion af etanol. Denne tabel viser, hvor vigtige disse programmer og love er, som der bliver etableret her i Brasilien. Store dele af skovene bliver beskyttet, hvilket er en stor hjælp miljømæssigt. Tabellen viser, at Brasilien har utrolig meget beskyttet skov siden 2002, men samtidig skal vi selvfølgelig medregne, at Brasilien består af store skovarealer i forhold til nogle af de andre lande, der er på selve tabellen. Affaldsindsamling i Brasilien forbedrer den miljømæssige situation en smule, da der bliver arbejdet med dette. Afskaffelse af affald almindeligvis foregår på lossepladser, der er utilstrækkelige, hvor i de europæiske nationer er lossepladser den sidste mulige for afskaffelse af affald, og foretrækker affald til energisystemer i stedet for. Der er store omkostninger ved at tage nye løsninger i brug, f.eks. forbrændingsanlæg er dyre både at drive og vedligeholde. Derfor bliver de ikke tænkt som en mulighed i mange byer i Brasilien. Men på grund af miljøet er flere lossepladser blevet lukket, og der er begyndt at blive tænkt i andre og mere miljørigtige tanker, selvom dette går meget langsomt, da det skal finansieres. Men på grund af en ny regering og nye love er dette projekt sat i gang, hvilket er både godt for Brasilien og for resten af planeten. Her ses de kilder, der er blevet brugt til denne opgave.
Hvis alle mennesker i verden havde samme forbrug som en gennemsnitlig indbygger i Brasilien, ville vi behøve 1,6 jordkloder.